Jeg vil lige lave en hurtig gennemgang af det her regnskabsprogram. Her har vi så kontinavnene, og her har vi kontinumrene. Og dem har man så mulighed for at ændre, ligesom det passer ind. Man går bare op her, og så kan man så ændre det her. Og det samme kan man gøre ved navnene, og det kan man hele vejen ned. Og det er vigtigt, at man sørger for at få lavet den, inden man går i gang med sit regnskabsprogram. Altså, man kan godt tilføje konti senere, altså hvis man ikke har brugt dem, men man skal ikke begynde at ændre navnen, når man er halvvejs inde i regnskabsprogrammet, fordi så vil det ikke komme med i regnskabsprogrammet, fordi den går ind og kigger, hvad det er for nogle navne, og så numre og så videre. Så det er vigtigt, at man får det på plads, inden man går i gang. Vi har her momskoden, det kan vi så ikke ændre på, det er så ingen moms, det er 0, og salgsmoms, det er 1, og købsmoms, det er 2. Indtægter og udgifter her. Og så har vi så, hvad det her, hernede af det har vi så de forskellige kontoer her. Der har man så mulighed for at tilføje nogle nye kontoer også. Så vil jeg prøve at vise noget med noget bogføring her, når man går ind og bogfører her. Nu har jeg så bogført noget her i forvejen. Jeg kan fortsætte her med at bogføre et eller andet her. Og der kan vi så tage, vi har måske et salg her. Så den ligger heroppe. Og der kan vi så tage kasse her. Og det er så 5.000 her. Og så kan vi så se her, at vi kan gå ud og kigge her, at det er så altså ting, vi har til gode her. Og når vi så har modtaget pengene, så skal man lige huske at krydse dem af her. Og når vi ligesom har betalt en regning eller noget, så det er det, så momsregningen kan være, at man lige har betalt der. Inden man starter på sit regnskabsprogram, så er det selvfølgelig, og inden man starter på året, så er det jo godt at lige gå op, hvor meget man for eksempel har i kassen. Det kan for eksempel være 2250, og lige få skrevet det op, så man har de rigtige beløb, ellers så får man jo ikke kassen til at stemme. For eksempel. Sådan. Man kan jo også sige, at man vil starte helt forfra med bilag nummer 1, så kan man bare gøre det. Nu har jeg så lavet nogle posteringer, så det skulle man nok lige have gjort, inden man startede overhovedet. Det er vigtigt, at man lige afkrydser, ellers så vil det ikke blive ført an her på kontierne. Og der kan man så følge af, når der går nogle penge ind, og der går nogle penge ud, at de her konti, de passer overens. Og man kan så se, hvor mange penge man har til gode her. Det vil så stå her og her. Hvis vi går ind i og kigger på momsregnskabet, så ser det sådan her ud. Det er så delt op i kvartalvis her. Hvis man betaler første kvartal, så kan man se, at man skal af med 3.000 her. Anden kvartal, der skulle man så her, der skal vi så der har vi så indgående moms, der skal vi have 3.000 tilbage, og her skal vi betale 900. Og så alt i alt halvåret, der skal vi så have 2100 tilbage. Hvis vi så går ned og kigger her på 3. kvartal, der skal vi så af med 1000 kroner. Og de der moms, det tager man så her, der kan man så se, jeg har lavet moms her, der har jeg så indbetalt 400, og her der har jeg så fået 2.500 tilbage. Det burde man jo egentlig, hvis man skal lige, nu har jeg lige lavet nogle eksempler for mig selv af det, og ændre den til, at det bliver 900 og så 3.000. Det kan vi selvfølgelig gå ind og gøre, og så se, hvordan det kommer til. Og sådan. Og så skulle vi så have 900 her. Sådan. Så kan vi så gå ind og kigge her, at så passer det så her. Vi kan så gå ind i regnskabet her, der vil så kunne se her, at der er så en moms, vi har udstående moms 1000 kroner her. Og det er så for 3. kvartal her, det kan du se her, der skylder vi 1000 kroner i moms. Regnskab, det er så sat op, så det er lige klar til at skrive ud, og det kommer så ind på de her kontoer her, som man har lavet i kontoplanen her.
Og hvis man vil lave nogle kontoudskriv, så kan man sortere det. For eksempel hvis man kun vil have momsregnskab nu. Det er jo mange revisorer, der gerne vil have et udskrift for hver konti. Så får man kun momsen her, og så videre. Afskrivningen, der har jeg lavet sådan, at for eksempel hvis vi købte en maskine sidste år, maskine A kalder jeg den, og så har vi så en restgæld på 50.000, og der skriver vi 25% af, det er 12.500. Og så er 37.500, som skal overføres til næste år. Og så vil man så have de der afskrivningsværdier her, og så hvor meget værdi man har til næste år, man kan afskrive på. Og det her, det er indeværende år. Jeg har markeret det med kryds, fordi den maskine den er købt i år, så den skal selvfølgelig bogføres, at man har hævet de penge. Og dem, de er hævet her, anlægsaktiver. Så hvis man vil have varelager ind, så er man nødt til at gøre det manuelt. Og det kan man selvfølgelig gøre her manuelt her, og så skrive det tal ind med nu, for eksempel. Sådan. Det har jeg så ikke gjort nu, men der laver man normalt også en optælling eller noget. Så det, derfor er det ikke lavet noget særligt ud af det. Med hensyn til fakturer, der har jeg ikke integreret fakturer i det her program, fordi nogle de bruger Bon, og andre de har deres eget fakturaprogram osv., så det er jeg helt undladt. Så jeg håber god fornøjelse med det.